Jeg skal have bevis for, at jeg kan bare drikke som et svin. Ikke i byen, Og det varmer så dejligt, det varmer så dejligt. Det varmer så dejligt. Der fik du Aalborg-slag. Det kvindelige Aalborg-slag. Det var bare ikke ud af hendes balance der. Nu skal du ikke stoppe med at filme, men jeg vil gerne lige pointere, at Maria har ikke drukket endnu. Nå, det er fordi, jeg nåede Jamen, det... Sådan er det jo. Det var fordi, at jeg drikker. Vi går på siden. Nej, det er fordi, jeg tager næste omgang. Nej, du tager. Jeg vil drikke med Michelle. Det er derfor. Du er allerede en bagud. Du kan jo ikke sidde i skole med Tommy og så ikke tage den. Det kan man jo ikke. Maria, det står ikke i reglerne. Du tager glasset på munden og tømmer til bund. Kan jeg lige vente 5 minutter? Nej, det kan du faktisk ikke. For så lang tid kan min telefon ikke optage. Jeg hylde bare op. De der smoothies der. Der er besked til mig. Godt, den siger. Jeg kan godt bevæge og tage den melon og så få noget der i. Er absint eller hvad? Hvad er det, du snakker om der? Ja. Kommer hun hen. Lille pus.